Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det sidste vlog, som jeg har filmet, inden jeg tog til Australien. Så den her video, den er altså også filmet, før jeg tog afsted. Men i dag der er det fredag den 13. januar 2023. Det er min kærestes fødselsdag i dag, faktisk. Så lige nu, der er klokken faktisk 12. Jeg havde rigtig sat mit vækkeur til 9.30. Men jeg kunne slet ikke stå op, så jeg sov en time længere til 10.30. Og så er jeg faktisk bare ligget i min seng til videre, fordi altså jeg elsker bare min seng. Det er seriøst sådan der, det bedste sted på hele jordkloden. I går, der var jeg faktisk også til frisøren og få mig sådan en toning i håret. Så lige nu, der ser jeg sådan ret brunette-agtig ud. Men det går sådan lidt i sig selv med tiden. Jeg overvejer, hvor mørkt det faktisk er. Så i den her vlog, der skal jeg simpelthen få styr på mit liv. Jeg vil gerne ligesom gøre en masse praktisk, og nu kommer jeg så lige lidt sent i gang med dagen, kan man så sige. Vi skal op, vi skal have noget morgenmad. Eller jo, det bliver en lidt sen morgenmad. Vi skal i hvert fald have noget mad. Og så skal jeg lige få gjort mig klar, så vi kan komme i gang med det, som jeg skal ordne i dag, for ligesom at føle, at jeg får styr på mit liv. Nærmest blevet helt brunette. Det ser for sygt ud. Det er godt nok blevet mørkt. Men status er altså, at klokken den er blevet 2:30. Jeg har virkelig haft en slow dag indtil videre. Men i dag er jeg ligesom dedikeret til, at jeg lige skal have lidt mere styr på mit liv, som sagt. Og med det, der mener jeg blandt andet, at jeg skal sådan der declutter i mit tøjskab. I overmorgen, der skal jeg nemlig pakke til Australien. Jeg skal være afsted i 3 uger, så jeg vil pakke godt. Men jeg har lidt et issue herhjemme, fordi jeg kan rigtig godt lide, når alting altid er helt ryddet op. Men det er ligesom som om, at alt mit tøj altid vokser meget ud af mit skab. Det er simpelthen fordi, at der ikke er plads. Altså jeg har så meget tøj, og det ophober sig virkelig så. I dag, der vil jeg simpelthen lave et lille projekt, som er, at jeg skal rydde op i min tøjskabe. I kan prøve at se her, hvordan alt bare bliver sådan bumpet til, og jeg har intet overblik over, hvad jeg har. Det her, det er lige mit træningstøj. Men jeg har generelt bare så meget tøj, at jeg ikke, ja, der er også bare sindssygt meget af det, jeg ikke får brugt. Og fordi jeg har så meget, så er der ikke rigtig plads til alt det andet, som I kan se. Jeg satte også en vask over her tidligere, fordi at jeg også tænker, at jeg nu skal i gang med at få vasket en masse af mit tøj, fordi min vasketøjskurv, den er ligesom også blevet totalt ophobet. Og ja, så skal jeg faktisk bare få ryddet op. Men det værste issue lige nu, det er mit tøj, fordi at Ja, jeg skal lige sidde lidt på min computer og lave noget work. Jeg har nogle videoer, der skal uploades. Og så skal jeg lige sende nogle fakturaer. Så det vil jeg simpelthen lige få styr på først, og så kommer jeg tilbage. Jeg har fået arbejdet færdigt, jeg har fået lavet alt det, jeg skulle lave på min computer. Så nu er det ligesom ude af verden. Så har jeg fået min hvide vaske i tørretumbleren, og jeg har sat en ny vask over, som er mit sengetøj og håndklæder, fordi de er sådan samme farveagtige. Og nu tænker jeg lige, at jeg vil få mig 2 rugbrødsmadder. Jeg har nemlig lige sådan en krabbesalat her, hvor der er noget tilbage. Derudover så her om cirka 2 timer, så tager jeg faktisk hjem til min mor, fordi at der bliver spillet håndbold i dag, og min mor og papfar, de får nogle venner på besøg, og så har de bare spurgt om sådan, jeg vil komme, og de spørger også alt fra min bror. Så nu må vi lige se. Det lød som om, der var nogen, der bankede. Så det skal jeg. Så det skal jeg i hvert fald her om lidt. Jeg er virkelig træt i dag. Altså sådan der, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har prøvet at gøre alt for at få min døgnrytme tilbage. Jeg prøver at gå tidligt i seng. Jeg prøver at stå tidligt op. I forgårs og i går, der stod jeg faktisk virkelig tidligt op. Men det resulterede bare i, at jeg faldt i søvn midt på dagen. Og sov sådan en lang tid midt på dagen. Og det er bare ikke optimalt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror bare, det er fordi, det er vinter vildt. Og jeg husker at tage D-vitamin. Det er sgu lidt irriterende. Jeg glæder mig til, at det bliver lysere, fordi det har været bælmørkt hele dagen, føler jeg. Så det er godt, at jeg snart skal ned til syden. Jeg tror faktisk at næsten heller ikke, man kan komme længere væk end Australien. Vi skal flyve i 20 timer. Og sådan min rejse i alt tager over 24 timer. Så det bliver lidt voldsomt. Så
Så har jeg også lige fået lavet mig en smoothie. Det havde jeg simpelthen bare lige lyst til, det smager så godt. Seriøst, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er så træt. Altså, hvis jeg lukkede øjnene lige nu, så ville jeg falde i søvn. Klokken den er 5:30, og jeg skal ned til bussen her om 10 minutter. Nogle gange kan det ligesom også godt være, at man bliver mega træt, hvis man kommer til at sove for længe. Altså, at man bliver træt af at sove for meget. Men det føler jeg bare ikke rigtig sådan sandt, fordi jeg får de der 8 timer. Så nogle gange får jeg selvfølgelig 9 og 10 timer, men jeg synes bare ikke selv, at jeg sover for meget. Det er bare sådan lidt voldsomt, hvor træt jeg har været i dag. Jeg har sådan slet ikke fået ordnet mit skab, som var det, jeg sådan sagde til mig selv, jeg skulle i dag. Men så det er også bare lige vigtigt at sådan huske at lytte på sig selv, og i dag har jeg bare virkelig, virkelig ikke magtet. Og så skal man prøve at tænke på de ting, som man faktisk har udført. Og jeg fik lavet alt det der på min computer. Jeg har faktisk fået lavet ret meget, men det var sådan computerarbejde. Så det eneste, jeg sådan mangler nu, det er det der med at rydde op, og så declutter my closet. Det må sgu blive i morgen. Så går jeg tidlig i seng i dag og står præsentabelt op i morgen, og så starter jeg på det. Men jeg vil få rejse mig op og få noget tøj på. Jeg vil egentlig bare hoppe ned mod bussen nu. Jeg er lige kommet hjem fra mine forældre. Det var mega hyggeligt. De havde også to venner på besøg, og vi fik egentlig bare noget mad at spise. Og så vi håndboldkamp. Danmark mod Belgien. Ej, jeg tror, det var Belgien. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Nå, men vi vandt i hvert fald stort. 43-24 eller sådan noget. Altså mega rart med helt frisk sengetøj og helt frisk sengelagen. Så kan det altså ikke blive bedre. I hvert fald, jeg er kommet hjem. Klokken den er 22:52. Jeg skal til at gøre mig sengeklar. Og så tænker jeg nemlig, at jeg lige vil ligge og slappe lidt af i min seng, sove, og så står jeg op i morgen, og så skal jeg få styr på mit hjem. Det bliver et lidt større projekt, men sådan er det. Og jeg vil super gerne have, at det hele står pænt til, inden jeg rejser. Og når den her video er ude, så er jeg jo faktisk snart hjemme. Desværre. Men jeg er ikke så afsted endnu, og jeg glæder mig. Så ja, jeg vil egentlig bare sige godnat, og at vi ses i morgen. Godmorgen guys, og velkommen til en ny dag. I dag der er det lørdag den 14. januar 2023. Jeg har stået op, jeg har spist morgenmad, og i dag der er det egentlig dagen, hvor at vi skal få styr på mit liv, som jeg kalder det. Det er lørdag i dag, og jeg har ikke nogen planer, så jeg har ligesom fået sat hele den her dag af til, at jeg skal rydde op, jeg skal gøre rent, og jeg skal kigge ind i mit tøjskab. Og jeg ved jo, at I ligesom mig rigtig godt kan lide at se sådan nogle her videoer, hvor der bliver gjort rent og decluttered og sådan ryddet op og alt det her. Så det vil jeg selvfølgelig også filme til jer denne gang. Som sagt, så rejser jeg jo også i overmorgen. Det er vildt. Jeg rejser i overmorgen på mandag, og derfor vil jeg også bare rigtig gerne have, at min lejlighed ligesom står spitzenklasse, inden jeg tager afsted. Både så jeg får et bedre overblik over, når jeg skal pakke, men også bare sådan, så man kommer hjem til et rent og lækkert sted. Ikke fordi, at der sådan roder mega meget og sådan alt det her, men jeg har i hvert fald ikke gjort rent i sådan over en uge. Så det trænger der til, og så har jeg egentlig ikke så meget mere at sige, end jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Okay, så det første, jeg gør, inden jeg skal rydde op og gøre rent, det er at sætte noget musik på. Så føler jeg bare, at man kommer sådan lidt bedre igennem det. Og første step, det er ligesom at få ryddet op, fordi at så er der blevet gjort klar til, at der også skal blive gjort rent. Så her der tænker jeg egentlig først, at jeg vil få en ende af at rydde op. Starter jeg herude med køkken, og så følger jeg ligesom med the flow i min lejlighed. Så når jeg har fået ryddet op i alle rummene, så begynder jeg at gøre rent, også fra en ende af. Så jeg starter i køkkenet og ligesom følger med. Det er bare sådan en ting at gøre, når jeg ikke ligesom ved, hvor jeg skal starte. Så sådan, jeg starter fra en ende af, bogstaveligt talt. Og så til sidst, så tænker jeg, at vi skal kigge ind i mit tøjskab. Der kommer så også til at lægge rigtig meget tøj her, imens jeg er afsted, som jeg så skal se billeder af, når jeg kommer hjem. Men så må det bare lige blive sådan. Bare at jeg får et overblik, og der kommer plads til det tøj, jeg rent faktisk bruger ind i mit skab. Så kan det jo være, at der er masser af det tøj, som jeg ikke bruger, som der måske er nogle af jer derude, der kan få gavn af og glæde af, og måske har lyst at købe. Så i hvert fald hold øje med min tøjs her. Inden for en uge skal der nok komme ting op. Så lad os egentlig bare komme i gang.
Okay, så klokken den er 10 minutter i 4, og jeg har simpelthen fået ryddet helt op og gjort helt rent. Det er så dejligt. Altså, der er ikke en finger at sætte på nu. Noget, som I ikke har set, det er, at jeg også har støvsuget, og jeg har fået lagt alt det der, jeg sad og fået sammen på plads. Og så har jeg lige sat en mørk vask over. Det er jo som sagt januar, så det er allerede ved at være mørkt. Det er i hvert fald mørkt herinde i min lejlighed. Men ellers så er alt fuldstændig spitsen klasse. Det er virkelig rart. Altså, jeg fungerer bare sådan bedst, når mine omgivelser er sådan. Det var faktisk okay lys i dag. Jeg tror ikke, måske skyerne har været så tunge, som de plejer. Der kom i hvert fald bedre lysindfald ind, end det plejer. Så jeg fik lige postet et nyt post her på min Instagram. Jeg gik bare rundt og tog sådan nogle billeder af min lejlighed. Jeg synes selv, de blev ret flotte. Jeg elsker også selv sådan noget boliginteriør. Men jeg har faktisk ikke kigget på opslaget endnu, så nu skal vi se, hvordan det er gået. Altså, man får jo ikke særlig mange likes på Instagram længere, fordi jeg føler, at Instagram mere er blevet et sted, hvor folk de ser stories og reels. Sådan Instagrams post bliver ikke så sådan eksponeret længere på Instagram. Det tror jeg i hvert fald ikke i forhold til algoritmen. Det er faktisk lidt ærgerligt, fordi sådan back in the days var Instagram jo det her lidt offentlige fotoalbum, og det er også det, jeg godt kan lide ved Instagram. Men desværre. Jeg tror også, det er fordi, jeg er lidt dårlig til at poste på Instagram. Sådan, det er fordi, jeg har aldrig rigtig gået op i mit feed. Det er ikke fordi, jeg sådan planlægger mit feed eller sådan gør noget ud af det. Jeg synes faktisk, det ser okay ud nu. Jeg synes bare, der er lidt for mange billeder af mig. Men det er fordi, jeg gider heller ikke lægge et billede op i en kaffekop, forstår jeg, hvad jeg mener? Så jeg ved, man er nødt til at ofre sig lidt for et godt feed, og der er jeg ikke helt endnu. Det har i hvert fald fået 3.600 likes. Og 8 kommentarer. Ej, hvor folk søde. Du har virkelig fået det smukkeste hjem. Du er virkelig god til at indrette. Ej, cute. Du har virkelig indrettet det pænt drømmehjemmet. Hey, hvilken maling har du brugt til det brune rum med den fine sofa? Det er jo det her. By the way, det er Florence-farven fra Flügger. Okay guys, så lige nu der står jeg inde foran min tøjskabe. Jeg har de her flotte tøjskabe, som jeg faktisk selv har designet inde hos IKEA. De er deres pakkeskabe. Så har vi lige det ud af verden. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg i mit arbejde får rigtig meget tøj ind ad døren. Så nogle gange så ophober det sig ligesom op, og så er jeg nødt til at rydde ud i det. Fordi at der er en masse af det her tøj, som jeg ikke bruger, måske ikke lige passer mig optimalt, og som jeg måske ikke har brugt i et år. Og så har jeg det bare sådan, at jeg vil meget hellere have, at det kommer videre og får et nyt liv, og at jeg selv får den ro i at have et sådan oprydet garderobe, end at det bare ligger derinde og samler støv. Så klokken den er altså lige rundt 16. Det er helt mørkt udenfor nu, så jeg har lige tændt mine store filmelamper. Så har vi forhåbentlig lidt godt lys til at kunne se ind i min store skabe her. Jeg kan lige åbne. Så nu har jeg lige åbnet alle mine skabe, og der kom en helt anden akustik, da jeg gjorde det. Fordi at lyden ikke sådan klasker op mod sådan en blank side, fysik, kemi. I min gamle lejlighed, så havde jeg sådan en taktik, at jeg tog alt ud af mit walk-in-klasse. Det havde jeg nemlig dengang. Nu har jeg min tøjskab. Jeg tog simpelthen alt tøjet ud, så det lå i en stor rodet bunke, og så tog jeg et stykke tøj op. Og enten kom det i behold, eller det skal have et nyt liv. Bunken. Men den her gang, så tænker jeg, at vi lige laver en anden taktik. Jeg tænker for eksempel den her gang, at jeg tager en stang af gangen, jeg tager en skuffe af gangen, eller jeg tager en hylde af gangen. Så tager jeg ligesom alt ned, sorterer det og tager det op igen. Og jeg tænker egentlig bare, at vi starter fra en ende af, og det er herover. Herover der har jeg simpelthen alle mine jakker. Det er meget sådan sommerjakker, blazers, sådan noget der. Og som I kan se her, har der lavet sådan så selv sådan et tårn af bukser, der ikke er plads til, nede i mine skuffer. Måske kan I fornemme, at jeg har sådan et nice system her. Og det her, det er faktisk sådan en, jeg har allerede fyldt sig op med tøj, der skal sælges. Hernede har vi også bukser. Det er bare et jeans. Det er sådan normale bukser. Og altså, jeg skal seriøst rydde ud i det her. Nederst, der har jeg så nederdelen, der også er blevet til shorts. Men jeg kan også se, der lige har sådan nogle jeans ned. For som sagt, jeg har alt for mange bukser. Jeg er nødt til at rydde ud i det. Og nederst her, der har jeg sko. Den kan næsten heller ikke lukkes. Nogle gange driller den lidt. Så jeg tænker egentlig bare, at vi starter fra enden af, og vi starter med bøjlen her, og så tager vi det egentlig bare slavisk igennem første skab.
et par timer senere, og jeg er blevet færdig med hele mit tøjskab. Nu er der altså kun tøj, jeg bruger, og jeg har fået et virkelig godt overblik i alt, hvad jeg har. Jeg har også ligesom gjort, at alle mine overflader her er sådan ryddet. For eksempel så ligger der ikke noget her, som der gjorde før, så det er mega rart. Og jeg har endda nogle bøjler til overs, så det var virkelig rart og tiltrængt. I kan lige se her, hvor stor en bunke jeg faktisk samlede. Den der IKEA-pose, jeg hævde ud tidligere, den ligger så også i bunken. Men ellers alt det her tøj, det var egentlig bare sådan noget, hvor jeg kiggede på det og var sådan, jeg har jo faktisk ikke brugt det. Enten så jeg hævde det ud, fordi jeg ikke har brugt det i sådan noget halvandet år, og ellers er det bare fordi, at ja, det trænger til et nyt liv. Så har jeg da noget at se til, når jeg kommer hjem, fordi alt det her, det skal nemlig sættes til salg, og det er et kæmpe projekt i sig selv, så ja. Nu er jeg godt nok også træt med, den her video, den skal redigeres. I hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her vlog slash ud op med mig. Det her, det er jo min sidste video, som jeg ligesom har lavet på forhånd, imens jeg er ude at rejse. Så næste video på min kanal kommer til at nok at være en vlog fra Australien. Lige nu, når jeg står her, så rejser jeg jo i overmorgen, og jeg kan slet ikke vente, sådan seriøst næsten kun et døgn tilbage. Men jeg har i hvert fald fået et virkelig godt overblik, og der var også sådan nogle af mine t-shirts og bluser, hvor jeg var sådan, ej, jeg havde helt glemt, at jeg havde den her. Den kan jeg sgu da pakke med. Det er genialt. Fordi at hen i Australien er det jo sommer. Det er sådan omvendt årstider. Så lige nu, der er det faktisk højsommer, og det var mega fedt. Så hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så kan du gå ned og gøre det. Det er 100% gratis. Og hvis du har set hele vejen hertil i den her video, så gå ned i kommentarfeltet og skriv tøjskab. Så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil. Og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at sende dig en lille like-react din vej. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og så ses vi på næste mandag til en Australien-vlog. Jeg håber, I har nyt at se med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!